Søjlediagrammer er ifølge vores bog mest velegnet til helt simple fremstillinger. De bliver også typisk brugt i medierne. Det kan fx være, at vi har vil ud, vise udviklingen for en begrænset årrække for bare et af partierne her, altså tilslutningen til de her partier. Det kan fx være, at vi vil tage det konservatives tilbagegang i 80'erne og 90'erne. Så lad os prøve at gøre det. Vi markerer selvfølgelig, lad os sige en gang. Ja, lad os prøve at tage en kortere periode. Lad os tage fra valget 2001, så tager Socialdemokraterne i lige nedenunder. Så det er at markere de her to. Sådan. Og op i data vælger vi, nej, op i indsæt, vælg søjlediagram. Og så får vi jo det her lidt mærkelige her. Vi skal lige vælge data korrekt. Og vi skal jo have nogle andre aktienavne på end 1, 2, 3, 4, 5. Det skal nemlig være årstal. Heroppe, så vil jeg derfor trykke, at vi redigerer her. Og markerer området. Det her område her. Og trykker på denne her. OK. Så fik vi tal på. Og så skal vi have fjernet, den her, der går op til 2000, den tæller årstallet med som en serie. Så den skal vi have fjernet, det, og det er serie 1, fordi den blå, det er den, der går op til 2000, og vi er interesseret i den her nede, hvor det viser, hvor det går fra 29 til 25 til 25 til 24. Så vi fjerner serie 1 og trykker OK. Og så får vi så udviklingen her. Så kan man, hvis man er sådan lidt, vil lave lidt drama ud af det, ændre lidt på aksen. For eksempel her, formatere akse. Og så kan vi sætte et minimum til for eksempel 24. Fordi så vil det se mere dramatisk ud. Altså på den måde kan man sidde og lege journalist og finde på gode og dårlige overskrifter til sine. Til sine, hvad hedder det, til sine illustrationer. Men det handler selvfølgelig ikke samfundet om at lave dramatisk historie, det handler om at kunne vise det på den bedst mulige måde. Men det kan jo godt være, at det her er den bedst mulige måde at vise det på. Yep. Det var søjlediagrammer.